Velkommen til afsnittet omkring oplevelsesbaseret kundepleje. Det at kommunikere eller arbejde med oplevelsesbaseret kundepleje er bare blevet vigtigere og vigtigere. Og det skyldes, at vi har ofte de ens produkter til den samme kvalitet, og nogle gange kan man købe tingene til lavere priser andre steder. Det er virkeligheden. Så derfor er det vigtigt, at vi tilføjer oplevelser, storytelling osv. til vores produkter. Noget af det allervigtigste, når vi starter med at snakke oplevelsesbaseret kundepleje, det er, at du holder kundens behov og ønsker i fokus. Måden du gør det på, det er ved at huske at stille spørgsmål, når kunden er i røret. Husk at få en fornemmelse af, hvad er det for en kunde, der er her. Så du har mulighed for at målrette din kommunikation lige netop til den kunde. Der er forskel på, hvad en teenager måtte ønske sig, en der er 30-35 år, single eller i par, og hvad et ældre ægtepar måtte ønske sig af forskellige områder. Husk at få omsat de ting, du kommunikerer, til udbytter for kunden. Altså, en hel del ting kan godt være fakta, hvad en rejse koster, hvad et produkt kan gøre, hvad en PC kan medføre for et menneske osv. Men der er det vigtigt, at du omsætter det til, hvad det kan gøre. Det vil sige, at du er en del af en vognmandsvirksomhed, hvor du sælger lastbiler, og så sælger du ikke lastbiler og kilometer. Nej, du sælger varer, der kommer fra A til B uden bøvl, og med en ekstraordinær service. Det næste for at kommunikere i oplevelser er, at vi skal gerne vække de 5 sanser. Det er der, vi starter. Der får vi attention. Der får vi ligesom koblet os på og starter vores indre film, altså visualiseringerne, det gør, at vi endnu bedre er i stand til at forestille os, hvad det er, der kommer til at ske. Et godt eksempel på det er, når vi sætter os ned i biografmørket, synker lidt tilbage i stolen, filmen toner frem, der er helt mørkt omkring os, vi har lyd, vi har mennesker, der sætter nogle stemninger op for os, atmosfæren, vi fornemmer i filmen. En hel del af os kan indleve os så meget i det, at vi indimellem kniber en tåre, at vi indimellem bliver ked af det på personernes vegne osv. Det er et rigtig godt eksempel på, at man via at kommunikere og opleve tingene tæt, kan skabe nogle meget oplevelser, der ligger helt tæt på virkeligheden. Vi kunne for eksempel tage et eksempel her. Det er, at hvis du nu skulle sælge en rejse, så er der forskel på at sælge en rejse til nogen, der ønsker måske at rigtig give den gas og feste, eller nogen, der for eksempel bare ønsker fred og ro, have mulighed for at læse en roman, komme udhvilet hjem og til en travl hverdag. Så det er enormt vigtigt, at du spørger ind til, hvad kunden ønsker. Derfor er kunderne ikke ens. Fordi du har solgt 3 rejser af en type, så skal du ikke nødvendigvis sælge de samme 3 rejser næste gang. Så husk, hver eneste kunde er ny. Hver eneste kunde er gæst i dit univers, og du har sat din viden på spil for at hjælpe den kunde bedst muligt igennem. Når du har fået fat i de her oplevelser, når vi ikke kan sætte en film op og så videre, når vi faktisk kommunikerer i mørke, så er det vigtigt, at vi sætter ord på det i stedet for. Altså, at vi forestiller os for eksempel en rejse. Forestil dig, at du ligger i liggstolen og kigger ud over det blå ocean. At du hører bølgernes brusen. At du ligesom rækker hånden ned og kan mærke sandet. Og du måske forestiller dig, at solen skinner og strammer lidt om din hud sent på aftenen. At du glæder dig til at komme op og få et dejligt varmt bad og smøre dig lidt ind i noget solcreme, før du skal ud og spise om aftenen. Og nu er jeg selvfølgelig karikeret, men det er mere for at fortælle noget omkring, hvordan oplevelser skabes. Det næste, der er vigtigt, når vi snakker om oplevelsesbaseret kundepleje, det er, at de oplevelser, vi så skaber indlevelse. At dem, vi kommunikerer til, kan genkende sig selv i det univers, vi bringer ind. Altså, at vi mentalt siger, den situation kunne jeg faktisk godt tænke mig at opleve. Og derfor er det vigtigt, at vi forud har spurgt nogle spørgsmål. Det skal vi nemlig bruge det her til at målrette. Det næste niveau, der så er vigtigt, det er, at vi får opnået niveauet medlevelse. Det er her, hvor vi siger, ja, det kunne jeg faktisk godt tænke mig. Eller vi begynder at dele det her rum sammen med hinanden. Vi begynder måske at snakke med vores partner om, hvor kunne det være dejligt at komme den her tur til Mauritius, eller hvor nu det kunne være henne. Eller hvor kunne det være dejligt at skifte leverandør fra den vognmand til den vognmand. Jeg har hørt, at de er super gode til det her. Vi har ingen bøvl. Vi kan koncentrere os om det, vi gerne vil lave. Netop og gøre det, vi går på arbejde for hver eneste dag. Så husk, kommunikere oplevelsesbaseret. Få noget mere ud af det. Og dermed opnå succes med service. Husk, du er virksomhedens vigtigste medarbejder. Du har mere kundekontakt, end salgsafdelingen har.